bare svæve lydløst rundt mellem skyerne, kiggende ned på marker og byer. Jeg synes jo, det er fascinerende. På en god dag, en god sommerdag, når vi er ude at flyve, så kan vi flyve her fra Aars flyveplads, så kan vi flyve rundt over hele Jylland til Sønderjylland og komme hjem igen her til pladsen sidst på dagen. Det er det ikke ret mange mennesker, der ved. De tror bare, at det er egentlig svæveflyvning, det er bare at starte og lande og flyve lidt rundt der, men det er det jo slet ikke. Vi er hos svæveflyveklubben Aviator ved Aars. Her er godt 90 flyvegale mennesker samlet om at tage ud i det blå i klubbens 13 dele fly. Jeg har jo altid gerne vil flyve. Jeg tror, der er mange mennesker, der altid gerne har vil flyve. Og det har jeg også altid ville. Så lejligheden kom i 84. Det var en af mine kolleger på arbejde. Han fløj her i klubben. Og så har han jo snakket til mig så lang tid. Ikke? Så lige pludselig, så var det ligesom, det var klart. Nu skulle det være. Det ryster og rumler, når flyet bliver trukket i gang af et spil med en vejer. Meget hurtigt bliver man presset tilbage i sædet, mens flyet bliver trukket op i omkring 500 meters højde. Det giver et sug i maven. Vejeren slippes. På instrumenterne kan man følge stigningen, men man kan også mærke det i ørerne, når det er nødvendigt at trykke udligne propperne. Nu er der kun lyden af vinden og instrumenterne, der forstyrrer. Vi kan flyve rundt over hele Jylland, og vi har mange svævefly i luften på de gode dage. Og vi kan snakke med hinanden, og vi ved, at hinanden er der, og vi kan kigge ned på jorden. Vi kan se, der er vand på begge sider af Jylland, Sydvesterhavet og Kattegat. Men der er ingen ned på jorden, der lægger mærke til os. Det moderne svævefly er lavet glasfiber og vejer omkring 300 kilo. Den kan skyde en fart på helt op til 280 km i timen. Og man kan komme langt. Fra 1 km højde kan man flyve 50 km frem. I denne sæson har Aviator lånt et veteranfly fra 1952. Det er lavet af træ og udspændt sejl, og her sidder de to piloter noget mere udsat. Udover charmen og det skræmmende ved at være overladt til et fly uden motor, så er der også en anden grund til, at det kan være godt at starte sin flyvedrømme i et svævefly. Det er fordi, det er meget billigere at flyve svævefly. Motorfly, det koster jo mange penge at få motorflyvecertifikatene. Som det er i dag, her i klubben, det koster jo kun 500 kroner om måneden, 6.000 kroner om året, og så kan vi flyve alt det, vi vil. Og det er jo egentlig, det synes vi, der er billigt. Udsigt over Aars. Jørgen prøver at fange op vindene, så der kan komme mere højde på. Man lærer at flyve ved at melde sig ind i en klub og være medlem i klubben. Og så får man tusset flyvning med instruktør, kan man sige, indtil man er klar til at gå solo. Og så i løbet af uddannelsen, hvis det er klart den første flyvning, der har instruktøren hele flyvningen. Så efterhånden, som man får flere og flere flyvninger, så overtager eleven mere og mere ansvar for flyvningen. Og til sidst, jamen, så kan han bare flyve hele turen selv. Og når vi er sikre på, at han er fløjet de sidste ture, uden det har været nødvendigt for os at gribe ind, og vi er helt sikre på, at han kan klare de situationer, der måtte opstå, så sender vi ham solo. Så er han pludselig soloelev i sit eget fly.